Hej Mads, og velkommen til FTV. Tak skal du have. Vi får en sejr, du i dag. Hvordan føles det? Det føles rigtig rart. Sidste kamp, det er en, vi har glemt, og vi er meget flove over. Så det var godt at komme herud og så levere igen. Hvis vi kigger lidt på dig ude i dag. Vi får 5 mål, de får 2. Det er jo, kan man lige sige, 10 godkendt, som vores hold ser ud lige nu. Hvordan ser, hvis vi skal gå lidt mere ind i kampen, hvordan ser du første periode ud? Ja, men jeg synes, vi spiller simpelt og hårdt og kommer lidt bag til den samme stil, som vi havde, da vi spillede det vandt over Frederikshavn herhjemme. Vi kørte hårdt på og holdt det simpelt, og jeg synes, vi holdt dem godt væk fra vores eget mål for de helt store chancer. Og anden periode, den står det jo bare så nysgerrig på, må man sige. Hvordan ser du den? Ja, både over. Vi har også en del udvisninger, hvor de har nogle gode powerplays, hvor Joni han tager nogle store nogen derinde. Men ja, vi, i 5 mod 5 spil, synes jeg, der er vi bedre i anden periode. Og sidste periode, det blev sådan lidt til begge hold for scoret, og det er sådan, kan gå begge veje i tredje periode. Hvordan ser du den? Ja, som du siger, ender den ikke i den periode. Nej, vi vinder den faktisk endda. Vi vinder den 2-1. Men ja, det er sådan lidt, vi tog ikke det helt store chance, og det virkede for os. Du kommer selv på måltavlen i dag. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det var det jo nok alle jer til først. Ikke? Han arbejder godt, og han siger til mig, han ser bare 3 mænd. Au! Han siger, at han har 3 mænd på sig, så prøver han bare på at slå den ud i slottet og håber på, at der er en åben, og så lå den bare lige til mig. På fredag, der venter der et lokalbrænd mod Esbjerg. Det bliver en hård kamp, og det er altid svært at spille mod Esbjerg. Hvordan skal vi vinde derovre? Vi skal i hvert fald holde det simpelt. De er godt kørende for tiden, så vi skal slå til på de chancer, vi får. Jeg tror ikke, vi får mange derovre, men hvis vi fortsætter med arbejde, som vi har gjort i dag, så bortset fra Herning-kampen, så tror jeg, vi har en okay chance. Vi siger tak. Selv tak.